Helvedes til. Siger det bare. Godt så. Jeg er ikke med til det der. Jeg gør ikke noget, jeg var ikke med. 10 sekunder. Farvel, ses. Politiet er stadig efter os, godt så. Kom så, kør, for helvede, de er efter os. Kom så ind for helvede. Det her der. Åh gud. Den skal være mit nyt hiding spot, mand. Jeg sværger. Det her den ikke, og det bliver vores nye hiding spot. Move your ass. Wow. Okay, jeg tjekker lige. Det kan vi gøre, når vi kører. Er du klar til at køre lidt igen? Jeg tror, han har kørt forbi eller et eller andet. Sådan. Du fører bare vej, jeg kører bare efter dig. Psykose. Nej. Politiet kommer, jeg mener det, politiet er på vej. Ej, hvad helvede! Den der grå bil der, for helvede, den der grå bil der, ikke? Og den er fucking hjemme stressen, gør. Gud, røv det politiet! Fuck! Politiet efter mig, Åh, for satan. Søst. Fuck, det var politiet, der kørte den der. Det er 18 minutter efter. Vi bliver her i like 5 minutter, jeg mener det. Jeg skal ikke være ballade med politiet. Det var tæt på. Mate, du kørte herind, ikke? Og jeg lukker døren bagved dig, for at sørge for, at du ikke bliver opdaget, ikke? Bare fordi jeg er sød, ikke? Uha.
Jeg smækkede døren i, for at sørge for, at du ikke blev opdaget, ikke? Så jeg kørte bare videre, lige forbi. De nåede ikke at se, du var herinde. Jeg kørte lige forbi, kørte det ned i grøften. Så hoppede de selvfølgelig med, og så fordi vores bil er offroad, så kom jeg meget hurtigt op igen. Hvad hedder det? Og så spændte jeg bare herinde, før de overhovedet nåede at komme op af det lort. Ja, men Sonny han er vist ved payday nu. For at få sin bil tilbage. Ja. Det var sgu en sjov politijagt.